Hej Manfred, hvor er vi henne? Bernstorffparken. Skal du ud på tur? Vi skal ud og lege. Glæder du dig? Nå, hvad siger mopsen så? Ja, vi skal ud og lege, også os to. Så der kommer flere mopser. Ja, hvad siger du? De glæder dig også. Er du klar? Skal vi gå ud og tur? Jeg skal ud og tisse. Manfred, klarer du den? Ja, skal vi gå? Skal vi afsted? Er det værsgo? Ja. Ej, det er værsgo. Ja. Ja, nu er du ved at slå mig omkuld, du. Hvad laver du? Er du klar, Pølse? Nu mister vi også bilnøglen undervejs, ikke? Nå, så pas. Ja. Hvad siger du? Ja, okay, så kom så.